Jeg hedder Simone og sejler Europajol i Hellerup Sejlklub. Jeg går i 1. G og er Team Danmark elev på Virum Gymnasium, hvor jeg har studieretningen sammen med mat og regner med at vælge et 3-årigt gymnasieforløb. Jeg sejler året rundt, hvor jeg træner i hverdagene og tager til stævner i weekenderne. Jeg bruger ca. 13 timer om ugen på træning og hele weekenden på stævner. Jeg træner for at blive en af de bedste piger i Danmark og har ambitioner om at komme på podiet til EM. Jeg valgte at gå på Virum Gymnasium, da jeg har mulighed for at dyrke min sport, uden det går ud over min gymnasietid. Jeg har gjort brug af Team Danmark-ordningen til at få godkendt fravær og rykket afleveringer, som helt klart er en af fordelene ved Team Danmark. Nogle af de andre fordele ved Team Danmark på Virum Gymnasium er, at vi kan gøre brug af hallen og styrkerummet i vores frimoduler.